Ja, det er Michael. Prøv at se, hvad vi har her. En Lindø-kælderkompressor. Nu skal vi lige have skruerne ned i noget, så vi lægger dem lige hernede i. Selvom der er fyldt med metalsporene af den næske. Når runden sker det for folk. Det kan godt være, at den skal have lidt olie, den her. Det må vi nu se en gang. Nå, lad os så se, om vi kan få hullet til den der forskruning her. Vi skal have sådan en her på. Forskruning her. Den skal vi selvfølgelig have på, for aflæst kablet ordentligt. Men det var det for ikke gjort førhen. Så derfor skal vi bruge den her. Whoop. Det er sgu ikke helt ufarligt det her. Nu må vi gøre det på den hårde måde. Jeg håber, I kan følge lidt med i, hvad jeg laver her. What? Vi skal have løftet den lidt op, og til det så bruger vi den. Det var et step. Nu til nummer to. Det er vigtigt, at vi lige har noget henover, så vi ikke får det andet. Vi er der næsten. Der røg lidt af den sølvfarvede maling. Det stod på den sådan her. Det er vigtigt, at bordet kommer ind i lønnen. Sådan der. De metalsporene, man må aldrig gå med bare tæer herinde. Det er forbudt. Nå. Så blev den sådan her. Så lige finde skruetrækkeren. Og så lige, jeg ved, lige fjerne de her grater her.
Jeg henter lige en bil, så. Det er vigtigt, at man filer hullerne. Ja, man gør så. Sådan, det er fint. Så, nu kan I se, der er hul her. Nå. Lad os så se, om vi kan få den her forskruning op i. Og jeg kigger lige på kameraet, om jeg kan se, hvad jeg laver. Okay. Det her, det er ikke så godt. Så vi skal lige have boret lidt mere. Skal jeg sige. Okay, så må vi jo bore lidt mere. Godt, jeg ikke holder med hænderne. Det ved jeg, man ikke skal på sådan noget her. Okay, man skal aldrig holde på et stykke metal med hænderne, når man borer i det. Altid med den her. Nå, lad os så se, om vi kan komme igennem. Lige knap. Jeg er nødt til at gøre det på den anden måde, og på den rigtig hårde måde. Der er ikke så meget strøm på skruemaskinen. Okay. Lad os lige prøve at file det der væk, som ødelægger bordet. Og så lad os prøve igen. Vi skal have den forskruning i. Nå, lad os se. Yes. Det er det maksimale størrelse, bordet kan have. Og den kommer igennem. Yes. Prøv lige at se her. Prøv lige at se her. Nå, lad os se. Det kan den ikke være. Så må den være her.
Vi må gå ud fra, at den har relativt samme størrelse som... Ja, du ved, at den har samme dimensioner på begge sider. Åh, den passer heldigvis på her. Jo, jo. Hvorfor har jeg en følelse af, at jeg hedder den klemmekasse her? Hvorfor har jeg en fornemmelse af, at jeg begynder at hæde den her lige så langsomt? Den skal i hvert fald have noget olie, den der klemmekasse der. Se om vi kan få den på. Jeg har skruerne her, hvis den falder af. Jeg tror ikke, det er nødvendigt at sætte skruer i. Vi kan sætte den ene skrue i. Og se om det holder. Det vil kende sig. Jeg har en mistanke om, at den skal have noget smørrelse, den der. Nu lægger vi skruerne her og stiller dem her. Jeg har en mistanke om, at den mangler smørrelse, den her. Og det er det, der er galt. Nå, den skruemaskine skal til opladning. Lad os lige se, hvor meget den har. Åh, der er to. Det er fint. Det er okay. Nå. Lad os så kigge på dyret. Tanken fulgt med. Det var lidt ærgerligt. Men den har jeg solgt fra nu. Hvad er det her så? For et krabyr. Altså punkt 1, det jeg kan løfte mig. Den vejer 25 kilo, den her. Den kan jeg løfte. Så hvad er det her? Vel, det er en lindøkælderkompressor. Som I nok har hørt om på en af de andre videoer. Se, jeg har egentlig tænkt mig at fortælle mig her de sidste par 13 minutter, hvad der skal ske nu. Den her kompressor, den dukker op på Facebook her i mandags, tror jeg det var, eller tirsdags. Og så tog det altså ikke ret lang tid at få den lokaliseret og få den købt. Men farven, den slår mig. Rigtig meget den da. Jeg er ikke helt sikker på, at det er sådan en, der var nede i Lindøs kælder. Men det kan også være lige meget, fordi det er næsten det samme. Så er der så det. Se, jeg har jo egentlig snakket om de her drømme, der vil gå i opfyldelse. Det her, det er Sixivan VG, der er gået i opfyldelse her. Fordi jeg lige netop kunne løfte den her, og fordi den ikke var så tung. Og så alligevel var så tung, at jeg ikke bare lige kunne løfte den. Det var det, der lå i den drøm. Og at jeg selv hentede den selvfølgelig, det var også vigtigt i den drøm. Det, der så kommer til at ske nu,
Det er, der kommer sådan en drøm, der hedder en 4500X-drøm, kalder jeg den. Det er en drøm, hvor... Ja, hvor jeg får... Hvor vi viser sådan en tilstand, hvor jeg har alle de ting, jeg kunne ønske mig, og det bedste to verdener. Den drøm, den er muligvis sat til at gå i opfyldelse onsdag, torsdag næste uge. Og jeg har en mistanke om, hvad der sker i den drøm, men det røber jeg ikke. Fordi det risikerer at skubbe til udviklingen i den drøm. Men ind imellem de to drømme, der kommer der en anden en, som er meget mere hissig. Det har jeg også forklaret, den der hissige drøm, der skal til at gå i opfyldelse nu. Men det her, det var altså et godt kompromis mellem vægt og udseende. Så det marked, eller hvad det nu er, jeg skal op og kigge på her på mandag, der kan jeg ikke udelukke den her kompressor her. Den vil blive suppleret med en, der er mindre, og så vejer 13 kilo for eksempel. Det kan jeg ikke udelukke, når vi kommer dertil. Det må tiden vise, men som udgangspunkt er det den her. Alt kan ske ved en produkthandler. Alt. Det var ikke en produkthandler, der havde den her. Men alt kan ske. Men prisen bliver den samme som ved en produkthandler, fordi den her, den bliver solgt sammen med en radiatortermostat for 400 i alt. Så har jeg givet 500 for det hele kompressoraggregatet der, så derfor betyder det, at jeg har en 100 kroner underskud. Det er også det samme som på skrotpladsen. Den skrotplads, jeg tidligere har brugt, som jeg ikke bruger mere. Af en eller anden mærkelig grund. Men det her, det er altså fantastisk.